Hej og velkommen til Sandra Larsens YouTube-kanal. Og velkommen til første del. I dag der skal vi simpelthen til popcorn. Ja. Det vil sige, at min kæreste og jeg skal over. Og vi skal med for første gang i år, så vi er lidt spændte på at se, hvad det er. Vi ved kun, at det har noget med noget manga at gøre og sådan noget forskelligt. Så vi er meget spændte, og vi ved jo ikke rigtig, hvad der kommer til at ske derovre. Så. Nej. Men vi er meget spændte. Hvad siger du, Jon? Hvad jeg siger? Jeg siger, at det bliver kanon. Mega fedt. Hvad håber du på at se derovre? Aner det. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Jeg er helt lost. Om ikke andet, så ved vi, at det måske har noget med Pokémon og Dragon Ball og Candy Candy og hvad de nu hedder alle sammen. Måske Silverfang og alle de der forskellige tegneserier, der findes på med en japansk tegneserie. Så vi håber på måske, at der er nogle figurer og t-shirts og kasketter og kopper måske og alle mulige andre forskellige ting. Så vi ses, når vi når derover. Hej hej, vi ses længe. Hej hej.